til denne video i dag, så skal vi snakke om. Det er fisketoget, hvor jeg en tur i fisketoget kører elevator, hvis I kan lide det. Og så er der også, ja, der er det der quick julekalender, glæde jul til jer alle sammen. Så ja, vi kan se her. Hej. Hej Mia. Så lad os gå videre. Den er stadig selv, mor. Jeg vil sige, at det er det er altså mega flot her i fisketoget, fordi det er jul. Så ja, det er alt det. Så jeg står i fisketorvet lige nu, kan I se. Og det er faktisk en fisketorvideo, kan I se her. Like, subscribe til den video, så husk at gøre det. Elevator i Elus, men... Vi går bare ned igen. Ja, så er der elevator. Ja. Gør hele vejen ned. Så flot. Står på Døbesbro lige nu og på vej hjem, så ja, ses. Hej venner til den her nye dag. Så jeg er omkring december måned, så jeg har købt en julekalender, så I måske kender det. Den hedder Quit. Det er sådan her, hvor man kan vinde penge, for eksempel. Den her. Her på den her store julekalender, der koster 150 kroner. Og på den røde her, sådan en, det koster 50 kroner. Og den der midten der, det der pakke her, det koster 100 kroner. På den her kan man få en vinder på op til 4 millioner kroner, hvis man er heldig at finde 12 juletræer, som står her. De så alt det her sammen. Gevinst der. Ja. Så det er det, jeg skal skrabe. Og husk at like, subscribe, tak fordi I ser med for den her video. Med hvor jeg har været i fisketorvet og den der elevator. Det var meget hyggeligt, synes jeg. Så vi ses. Tak for at se. God jul til jer sammen. Hej. Og jeg er glad til den nye år video. Hej. Og ny juleaften. Hej.